Hos Natur og Velvære, der afholder jeg et events, hvor der er naturterapi inddraget i alle eventsene. Jeg planlægger forskellige events, som jeg lægger op på hjemmesiden, som man kan tilmelde sig. Og det kan være gåture, finder et skønt naturområde, hvor vi får noget kaffe og laver naturterapi undervejs på gåturen, har nogle gode timer, eller det kan være gruppesnakke her på ejendommen, som er en lidt anden karakter, hvor at vi har et emne, vi snakker om, hvor man tilmelder sig, og så drikker vi kaffe og får noget brød først og snakker over i min gildesal, og så går vi ud og laver noget naturterapi herude på min grund bagefter. Så kan man bestille forskellige events. Og det kan være, at man har lyst til at afholde en venindehygge, eller en polterappen sammen med sine veninder, hvor man kan komme herud og få noget natur og velvære her på grunden. Eller det kan være, at jeg afholder nogle fælles forløb med yoga. Det kan også være, at jeg laver noget sund mad over bål, eller noget morgentræning, eller det kan være, at man gerne vil afholde et personale- eller foreningsarrangement. Så kan man kontakte mig på mail eller sms, og jeg ringer tilbage. Flere af eventsene kan man også kombinere med kaffe og brød og te, eller en frokost, som man kan tilkøbe, som man kan nyde her på ejendommen i det grønne, eller over i min gildesal, alt efter vejret. Så vi snakkes ved. Hej!